Ja, det er meningen, jeg skal forklare, hvad en gejser er, så det vil jeg lige prøve på her. Som I ser, så har jeg tegnet en lille model, hvor det her, det er jordoverfladen. Ja, det er det markeret med det brune. Og så er det blå her, det er meget lave grundvandsdepoter her. Og det er en af kriterierne for, at gejseren kan fungere, fordi det er den, der fylder den op med vand. Og I kan se, og det er bygget, selvfølgelig er gejseren bygget op sådan nogle hulrum nede i jorden, hvor de drypper ind. Og her, der ser vi det super varme vand, der kommer op ned fra undergrunden. Det er sådan en blanding af vand og damp, fordi at det er under så højt tryk, at det ikke rigtig kan fordampe. Når sådan en gejser her, den går af, så aflejer der sig sådan noget her, der hedder sinter. Det er sådan en mineral. Og I kan se her, det aflejer sig på siderne, og det tryksikrer faktisk gejseren, så den bliver helt tryktæt, ligesom en gasflaske. Og det aflejer sig så hele vejen rundt. Og så heroppe, der kan det enten danne en kejle, eller sådan et plateau. I det her tilfælde, så danner en kejle sådan der. Ja. Men så vil gejseren, den fungerer sådan, at det her vand, det super varme vand, det kommer herop, og så blander det sig med det her. Det kølige kølige grundvand. Og når det blander sig, så koger det jo selvfølgelig ikke, fordi det her nede, det bliver kølet ned. Og så fylder den op, og på et eller andet tidspunkt, så kan der ikke komme mere ind af det her vand, men det her vand, det bliver ved med at stå og varme det op. Så det vil sige, at det nærmer sig kogepunktet, men det er under så højt tryk på grund af mængden af væske, at det simpelthen ikke kan fordampe. Men det vil så også sige, at på et eller andet tidspunkt, så bliver trykket så højt, at der er nogle få steder, det fordamper. Og så kan det være, at der er en stor luftboble her, der kommer op og spilder noget vand ud. Gejser står altid og sprutter lidt inden. Og så lige pludselig så bliver trykket så lavt, at så kan det begynde at fordampe. Og så sker der jo den der kædereaktion, hvor lige pludselig så bliver boblerne større og større. Og så lige pludselig, så skyder den det hele ud i en stor stråle med damp, og resterne de bliver så også blæst op som damp. Og så har vi en gejser her. Ja. Og så starter processen bare forfra med dem her, der bliver. Der kendes kun omkring 1000 gejser i verden. De er hovedsageligt delt ud på 6 store gejserområder, som er USA, Rusland, Chile, New Zealand, Island og Alaska. Navnet gejser kommer fra den islandske gejser Geysir, som ligger i det geotermiske område Haukadalur i det sydvest Island. Den har været kendt siden år 12.094. Dengang var dens vandsøjle lidt over 60 meter høj. I dag er den kun i uregelmæssig udbrud, få gange om dagen, med en vandsøjle på omkring 10 meter. Strukturen er en af Islands mest berømte gejser, som ligger i gåafstand fra Geysir. Den springer med jævnlige tidsintervaller på 4-8 minutter. Den har en vandsøjle på 20 meter, og nogle gange kan den komme helt op på 40 meter. Den har en temperatur på 120 grader. Strukturen har været kendt siden 1789. Haukadalur er det geotermiske område på Island. Her er i alt 3 gejser, der er aktive: Geysir, Strukturen, Paris Olar. Der er 7 gejser, som ikke længere er aktive. Dette skyldes ofte jordskælv, som fremkommer oftest på Island, på grund af de store kontinentplader, den nordamerikanske og den europæiske plade, som arbejder sig væk fra hinanden. Derudover er der mange mudpots og ikke mindst famualus, som er åbninger i jordstoppen, hvor der kommer gasser og dampe op. The Golden Circle. The Golden Circle er en tur fra Reykjavik på normalt 300 km, hvor der minimum er 3 stop på. Det første stop er nationalparken Thingvellir. Her er der et vandfald ved navn Gullfoss, som betyder det gyldne fald. I samme nationalpark kan man få lov at se, hvor den amerikanske og den eurasiske kontinentplader trækker sig fra hinanden med en hastighed på omkring 2 cm om året.
Det sidste stop er ved Gejser Struktur ved det geotermiske område Kakadulua. Hvis man vælger at tage en længere tur ved Golden Circle, kan man komme til at se vulkankrater, landsbyer, drivhuse, kirker og geotermiske kraftværker. De geotermiske bade. Hvert år pumpes der godt 65 millioner tons kogende geotermisk vand ind til byen Reykjavik. Dette vand går hovedsageligt til opvarmning af huse, men meget af det går der også til deres mange geotermiske bade. De geotermiske bade har en stor betydning for det islandske folk. Man har et ordsprog, der lyder, at hvis man gerne vil møde det ægte islandske folk, møder man dem i de geotermiske bade. De bruger dem til at mødes med deres venner og få en god snak og afstresse for hverdagen. Reykjavik har fået navnet Spa-byen, da der er så mange forskellige muligheder for at komme i geotermiske bade. De geotermiske bade er sunde, da man siger, at trætheden skyldes ud af fedmen, og man dermed formindsker stress. Dampbadene er også meget populære, for dampbadene har en god indvirkning på huden og åndedrætsorganerne. Ja, Islands turisme. Islands turisme er eksploderet fra 2008, hvor der var islandsk bankkrak under økonomikrisen, og det gjorde, at den islandske krone faldt i værdi med cirka halvdelen. Det vil sige, lige pludselig blev det meget billigt at komme til Island, og så var der mange flere, der tog muligheden og gjorde det. Det skabte, at der lige pludselig blev en stigning i turisme på mellem 17 og 18%, og der var 600.000 turister i Island i år 2011. Siden da der har økonomien selvfølgelig stabiliseret sig lidt mere, men der er stadigvæk mange turister i Island, da det er blevet moderne. De udenlandske turister siger, at det er forholdsvis billigt i forhold til at rejse i Europa. Og de brander sig selv på, at det er en smuk og rå natur, de har deroppe. Og det har de også, det er jo meget specielt. Med gejserne og de termiske bade og deres kæmpestore fjelde og store vilde natur. Og det er det, der gør, at Island har en ferie for alle. De har badeferien ved den blå lagune, hvor man kan være inde i Reykjavik by og gå og kigge på butikker og hygge sig derinde. Og så har de vandreferien, hvor man kan gå ud i bjerge eller gå ud i fjellene, og hvor man kan kigge på gejserne, og hvor man kan cykle rundt på mountainbike. Og så har de også kulturferien, fordi at de har jo en utrolig fin kultur deroppe i forhold til deres lille samfund. Så har de mange museer og kulturhus og sådan noget. Og så tilbyder de også mange oplevelser. De har jo blandt andet ridning, fiskeri, cykling og vandring, og det er bare nogle få af de ting, man kommer at prøve. Der er også hvalsafari og dykning og så videre. Ja, så det vil sige, at Island har en ferie eller en rejse for alle. Do you use the things you sell to your tourists as Gullfoss and the geysers and the Golden Circle yourself? Do I use it? Yeah, do you go there? Yeah. Sometimes, yeah. Yeah. If it's on the way to a summer cabin or something, Yeah. you sometimes go there. But, Yeah. Do you feel that it's part of being Icelandic? It's something you're proud of? It was some cases. Well, I think most Icelanders take it kind of for granted. It's kind Yeah. of just something you grow up with. Yeah. Ja. Yeah, of course. Yeah. Yeah. What about the tourists? Do you mind them being here in Reykjavik? Yeah, sure. What? Yeah. I mean, sometimes there are a bit too many, but Yeah. yeah, it's nice. It But makes it very. you also get used to it, right? Yeah, I get used to it. I live downtown, so you get used to it Yeah. quite fast. But you Yeah. can really clearly see when they come back, like there is a little bit of break from tourism in the winter time. Yeah. And then now just in end of February, we clearly noticed there was a lot of people coming to Iceland. Yeah. So, What about, do you want
I know if you have children, but if you get them, do you want to show them these things that Iceland is I known have for children. and teach them about it? Yeah, I have shown them Geysir and I think one of them has been Gullfoss. Yeah. And of And course, I mean, Thingvellir, for example. yeah, Yeah. of course. Yeah. Yeah. Island er et fantastisk og storslået land, og nu er blevet gjort tilgængeligt for en større gruppe mennesker. Landets geofysiske forhold er en del af det, der gør landet fantastisk, da disse fænomener ikke finder sted ret mange andre steder i verden. Islænderne brander deres land ud fra det unikke natur- og storslåede oplevelser, de kan tilbyde deres gæster. Med storslåede oplevelser menes det både kulturelle oplevelser og naturoplevelser, selvom vi har haft fokus på det sidste. Island føles vildt og råt, men er stadig et fantastisk sted at være. Det islandske folks venlighed og evne til at dele ud af deres land små gaver, gør Island til et utroligt rart sted at være. Vi oplevede endda en mand på Island, der sagde, at fjerne turisterne fra Reykjavik ville være ligesom at fjerne menneskerne fra Times Square. Den stigende turisme er derfor ikke mærkelig, da Island ikke længere er reserveret for overklassen, men for mange mennesker rundt om i hele verden.